Velkommen til vores lille øvelse her, der hedder Blue Springtime. Det er en search and rescue øvelse, som vi holder her i Helsingør en gang om året. Og vi inviterer, som I kan se, en masse mennesker med. Her har vi glade folk fra København. Vi får også svenskere på besøg, både fra Høganæs og fra Rårup. Vi får beredskabet fra Gilleleje sejl hernede. Og så har vi fået lovning på 2 helikoptere, som også kommer forbi og hjælper os med dels at sætte en læge ned på en af vores både, der kan sortere de sårede. Og når vi snakker om de sårede, så har vi også inviteret en række folk, som kommer ned og hjælper os med at være sårede figuranter, som vi så kan bringe ind til land. Vi spiller lidt med, at der er 2 både, der er kollideret herude foran Helsingør Havn. Og det er en ganske realistisk scenario. Vi har tidligere haft både, der er kollideret herude. Og de 2 både, dem bruger vi så som platforme. Det er 2, der har lånt os deres både. Og der har vi figuranter ombord, der er syge og sårede og kommet svært til skade. Der er også lagt dukker ud i vandet, som vi bagefter skal finde, når vi foretager søg med både og helikopter op langs kysten. Og så skulle vi gerne finde de figuranter, der ligger i vandet, og de flåde er der også. Så vi glæder os og er klar til at komme i gang. Exercise, exercise, exercise. This is exercise control. All participants of exercise springtime go to channel 7. Vi har 2 redder ombord sammen med helikopterredder og læge, så vi overvejer at påbegynde at hjælpe med søg nordpå, men vi har en enkelt tilskadekommende ombord, der skal vi gøre med ham. Okay, der er noget, der ryger der.